Hier is een welkom zo aan de Askem. We hebben vier gehouden en we voelen ze spalie volle mensen. Ja. Zo, kom maar zo. Spalie volle mensen. God, yes, so there's Bonnie coming out. It's the last thing in for that, no gaming. Yeah, turn it up. God, yeah, I'm stuck with the last thing in for that, no gaming. But it seems to be more. Now, into this body editor. Get me again. Yeah, that's off. I think it was ये खुले गाना है ये मोला फोटो के नो ये माँ सॉरी कमेंट बताएंगे आप गेमिंग फ्री है माँ ये रेप ये तो मना नो ये माँ गया है नो ये पहले सुन है ना सा ना माँ गया हूँ चार सौ स्वेरियो Tim nur aus Hellen für das Schöne. Das war noch so. Ja. Tim nur aus Hellen. Ich bin nur der Tag. Nur die Gefahle, ich bin nur von mir. In der Zukunft. Så jeg er i gang med at møde med et gang, som I kan se her. Og ja. Nu er det blåst. I was in a sudden news fortune. Swim. Mopping. A mic. He's a mic hunt. Quick to the action made him. Okay, let's go. Come on, come in. Nu skal jeg ligesom her. Oh god, jeg skal langt på min civilplads, eller bare sådan, at vi skal gøre en vand.
Jeg har 17 abonnenter. Mega dejligt. Jeg får ikke at gøre sabre. Jeg skal lige have. Ja, klar. Ja, klar. Jeg skal i gang igen. Jeg ser, om den gør det en gang. Det. Ja, kommer forbi. Ja, den er mit røde. Her er det store by. Og der er det. Ej, jeg vil bare spørge, om der er et tag herinde, som der hedder Life. Og hvem? Ses. Ej, til jer, der ser ned. Halleluja, kommer forbi. Se, den er mit røde. Og se, med det store by. Se, når folk skal. Se, se, når så lærer vi lykke vi. Kommer forbi. Kommer vi, ja, så ender vi. Ja. Tre komma to. Kom. Men vi prøver den 3,2. Okay, den er mit røde. Og så er den nødvendig til store by.
fordi det her må så leve i lykkelig. Nu fordi kommer vi fra sønderlig her. Kun vi. Har en bil. Kære spørgsmål, har jeg på? Minu. Mødet ham endnu. Jeg har bare set en nu. Nu smager jeg på en af fængsel. Mit sted er her. Jeg tror jeg fik det. Som det hjælper. Ja. Mød ham endnu. Kom nu. Nu er lige så forden, og så spørger. Vente. Så må den der noget kaffe, så hun godt lige kom her fra politiet. Det er jo det der. Jeg ser på den her tid. Jo, chef. John Foxer, gør du, hvor jeg kom? Okay.
Nee, okay, Edda haben. Ah, mit dem Standard-Video. Oh, warte, haben wir. This is so mean. Finally. The floor is the middle. Italiani nella Champions. Ja, Sandra. No, Henna era la Champions. Det är nog där ska jag vara. Där är så. Det är så. Men där är pros. Jo, minnena.
Mora til forskning, man. En til forskning. Goddag, det sker der hånd. Jeg har lidt problemer med jeres mod. Det er prinsette fiber hånd nu. Skal man have tak for sweater på, fordi det har jeg på nu, og så også på uden. Ja. Okay, men det har jeg også prøvet den her dag, jeg gennem med E4, ikke? Det har jeg også prøvet. Det giver du så ikke. Jeg vil sådan afslære den, og så tage på igen. Nå, nu vil jeg prøve så at repære den, og så på igen. Jeg prøver lige, hvor jeg vil pære den, og så prøver igen. Ja. Okay. Skal jeg skrimse? Nej. Nej, det er der ikke. Så jeg vil med. Hej. Så er du klar. Og så lader den. Og så kommer jeg igen på den. Hvor har den kommet? Jeg skal tænke dig på. Hvad er det? Hvad skal jeg have den? Kom her om. Please come to war, it's very good. Nu skal jeg have 2 sekunder.
Dann noch hier. Ja, hier wäre der Raum. Da wollte ich kommen, ja, wir gehen. Hallo? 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 Yes. Okay, so dann muss ich in den Game again. Schon in der nächsten Kampfarten. Weil die nur noch so schön war. Stein, Stein. Alles. Action. I can max it also. The mother house. Pilote Garagen verlieren wir was weh. Aber dein Clothing Shop ist ja noch so. Und dann Ding halten. 6 Stücken kommen. With the damage on them, you'll be the same.
gør dem så, når det er begge ting. Ja, det vil måske være lidt videre til, at hele tiden kunne slå ud med det her tegn. I hvert fald, synes jeg. Og det rocker, men... Okay, har jeg brugt... Nu? Prøv at begynde, bare fordi jeg gerne, bare fordi jeg gerne pige her. Page up. Can. Ja, Swiss Trophy. Ha, hvor så er det jo? Ej. Jo. Det der. Hvorfor? Prøv at kigge her. No. No. Skal vi lige gøre det helt ordentligt?
Sundown. The button pull some. Og bummer. Hvad hedder mig? Navn. Men lige, jeg så en lille revival. Nej, vi er nok rip. Fuck, nu rip. Nej, hvorfor? My all stuff. No home. My life. What? Fuck, jeg har det her pisse, man. Fuck, nu står det. Hvad så der er der, mand? Hvad så dyr? Ikke nogen, rigtigt. Hvorfor? Okay, hvordan har du fået den 90 liters backpack crafter? Kan du godt besøge at prøve måske crafting til mig? Jeg er ret ny, så ved det. Okay, hvor fik du den så? Hvad sker der, mand? Hvad sker der? Det gider jeg ikke.
kølige laser. Hvad er kølige laser? Se, kølige laser, hvad er det? Meget fed. Der er så også en... Ja. Eller også en hat. Kom nu. Der er sådan en glasses. Backpacks. Worth luck. Chuck it up. Nooch. Hey. I'm gonna storm it. More I'm gonna go storm. Yeah, I'm in guns. Gunstorm. Yeah, man, can I keep warm? Better, gun stores, man. Let's get them gun stores. Is there any, very well for me to keep backpacks down the backpack shop? Det ved jeg godt. Ja. Var det jakken i køben? Ja, det er også det, jeg gør. Ready? Hey. Good guys. Sådan der.
Nein. Just gonna run up here. Should we start for then, huh?
Just with My Little Pony. Drenge, er det nogen af jer fra kommunen her? Undskyld, drenge, er det nogen af jer fra kommunen her? Skørt. Må jeg godt? Må jeg godt? Er nogen, som er... Må jeg godt? Må jeg godt få dem der? Undskyld. Drenge, kan man måske godt låne en backpack af en af jer? Ja, tak. Men det er patient. Jørgen. Jørgen. Ja, det er også bare fordi, jeg kan ikke købe ting inden for den der backpack shop. Ja, men jeg kan ikke købe ting inden for den der backpack shop. Nej, Jørgen. Jørgen. Jørgen.
Okay, pick up the knife. But at the minimum, they can pick up them though. Men bare fordi, hvad hedder det nu, er du med i sådan, ja. Det var, jeg var rigtig gerne, sådan, ja, op i Tyk Kommune, nu er sødt, op i den der, ja, afventer rigtig lang tid. Ja. Hvad? Hvor er den? Nå, det er den. Prøv at se, jeg skal bare svare på spørgsmål og ringe, eller hvad? Det er fordi, jeg sidder live lige nu, så er det bare sådan lidt irriterende over, at man ikke kan købe nogen backpack. Det tjente bare jo! Hallo, undskyld dig der! Helvede mand. Men lidt mega irriterende, når jeg så en fucking gør nogle guns nu. Please, jeg bare kan købe en backpack. Kom nu, please. Det er irriterende. Klarsen. Det er nu irriterende, hvis der nogensinde har prøvet mig. Hallo, undskyld dig der. Nu prøver jeg så at lukke ind, og så lukke ud igen.
face.
Geister aşkına. İrildi. Hadi ay. Hep iyi. So Mike, I'm the need ya, I need ya. You gonna be fun ma? You got session? Wah. Come on. Let's go for it. Everybody, wah. I'm gonna have session in my cup. Fun ha, skull cup. Cream of egg, linear. Kevin, go for Lina. Why, Dolly? Oh, that's Dolly. Let me go Honey. What you are? Sony. What time is long, man? Ruby. Come on, please.
Schau, können wir. Shit, shit. So war alles am. Fido, die nun skal jeg så bare prøve så fucking slå ring til dem igen, fordi intet det fucking hjælper. Undskyld. Skal jeg bare. Kom, jeg kan ikke engang købe Gunstone. Wow. Jeg kan heller ikke købe for, hvad hedder den nu, Backpack Shop. Jeg kan heller ikke købe for Backpack Shop. Oh god, man. Hvordan skal man sælge penge? Men hvis man ikke kan købe noget, så er det måske lidt svært. Jo, en hakke. Hakke. Åh, god. Så bare jeg skal slappe lidt af nu. Ses. Okay, så lad os gøre det. Skal på Giga Gaming. Okay. Nu er jeg lige gået og så tisse, så hey.
Hey guys, you soon got the better. Yeah. Land team. We set the league stop. Jamen, hvis der er, jeg ved ikke hvor mange der så, så kigger med lige nu. Men... Nej. Hey, Mathias. Hvad så? Jo, man kan godt høre mig. Jeg bare skrive ned i chatten. Guys.
living with him. Yeah, that's the program. It's really small neighbor. And there. Photon Queen. Yeah. But I can put it in the title. I think it's a good one. Get it on the Had a payment. Yeah, we're going to have a post-production. Yeah, look out. The mist on all these rooms in your feet. Hej, velkommen.
til. I dag så har jeg et afsnit med min kanal. Woo! Og hun har overtalt mig til, at vi skal lave noget, som rigtig mange af mine følgere er rigtig meget imod. Så det er jeg super glad for. Vi er gået all in. Vi tager senere med. Og det er fordi, jeg tænkte, at du kunne lade mig stormer. Ja. Og jeg vil gerne lige bevise, at jeg kan drikke vand i stormer. Altså, det er virkelig, virkelig stærkt. Jeg kan sagtens drikke. Men jeg synes, at samme med sætter det her, det er butikken. Ja. Som jeg har jeg har aldrig prøvet før, en min far. Så sætter også min far. Så har til min svar og på skolade. Ja. Det er jeg glad mig til. Det vi skal lave i dag, det er, at vi skal lave en fruit or drink, så... Husk at lokale tog hver halve time. Det er nemt. Se dit lærernet. Klik her. Jeg kan ikke noget, jeg skal tekster. Nå, vi kan ikke lide, hvis overhovedet sidder på tiden. Fordi jeg skal sidde sig i gang. Altså, vi er nødt til at lave en af det. Ej, prøv at du. Klokken er ved at være, hvad er det nu? Den er 10 stykker. Og vi skal ind i det. Skal vi se byen nu? Prøv at du har siddet og arbejdet på det her lorte projekt non-stop, jeg ved ikke hvor lang tid nu. Giv mig den her op. Så tager vi ned, går, ned på bordet, og så fester vi mig. Jeg vil nødt til at lave det. Slut. Jeg giver det første øl. Hvis du får mig over kørt på, og skriver du noget nu. Okay, det er deal. Bum, let's go. Hvem kan hjælpe dig? Det ved jeg ikke endnu. Kender du nogen? Nej, men jeg snakker med påførelsen, og sagde jo, at jeg ikke at han vil hjælpe mig. Hvorfor plejer jeg sgu? Nej, men jeg skal ikke lege med, hvad baby er. Jeg tænker, hvorfor jeg har hulet mig på den ene dag. Så længe jeg har udskrevet kamp, tror jeg. Okay, så kan du tænke bare, at du relyer på Hoffa. Så er det bare ham babysitter. Nej. Jo, vi har jo baby, men altså, jeg skal jo ikke babysitte, altså. Du er nødt til at finde nogen, der er bestandig musik. Så ved, hvad de laver, og så hjælper dem med at få indspillet noget. Du kan ikke bare stå og indspille det på computer, jo. Nej, altså. Jeg ved det ikke. Det ved du vel ikke. Nej, jeg ved det ikke. Altså, jeg ved sgu ikke. Ja. Du vil gerne lave musik, er det ikke? Jo, jeg vil gerne lave musik. Okay.
Altså, jeg tror ikke, der er meget, vi kan hjælpe dig så meget med herovre. Nej. Altså, sådan, jeg vil gerne, men hvad skal jeg så gøre? Homie, du har styr på dit YouTube-shit, altså. Du har noget shit kørende for dig, det skal ja, du gøre. Det ved jeg godt, men altså, jeg vil gerne have musik, altså. Hvis du virkelig gerne vil lave musik og sådan noget der, så så til Aarhus. Aarhus? Ja, jeg har nogle venner derovre. Nu? Ja, ja. Nu? Jeg kender en fyr, han vil sikkert gerne lave musik med dig. Ja, okay. Ja. Han vil have en sikker på noget med dig. Ja, okay. Hvor, mand? Aarhus? Det er Aarhus. Det er Aarhus, mand. Aarhus, mand. Aarhus. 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 Det gør det i Aarhus. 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 Ja, ja. Ja, ja, ja. Det er Aarhus, mand. Det er Aarhus. Du har dit YouTube shit, man. Altså, jeg husker, du har til at lave noget musik. Mig og de andre der, vi vil gerne være blæst. Jeg skal med op igen i backstage. Okay. Vi vil vise, hvordan man bliver. Okay. Jeg vil have det. Det er min ven, at jeg tænker min sol. Det er værst at få din lov. Jeg har sidder i en mål. Der tror jeg er fældig. Og det hele tror jeg på, at jeg har fældig. Og det hele skal gå rundt. Det er min ven, at jeg tænker min sol. I got the macaroni cheese bubble in the kitchen. Just like to be over.
Kana, Kana, Kakana. What do you have? Go, whoa, me. This guy's him.